Og motoren, prøv lige at forestille dig at sidde mindre end 10 cm og 15.000 hestekræfter. 15.000 hestekræfter, 15 cm fra. Og med øjeblik, så ved du, hvor vigtigt det er. Og så bliver jeg nødt til lige at lægge mikrofonen fra mig, for jeg skal have fingrene i ørerne. Det er bare. Det er fast, ja. Ja, baby.